Det her, det er en hovedafbryder, der sidder her. Sådan her. Sådan der. Gearkassen. Og sæderne. Sådan der. Og her starter vi den. Den til ned her. Så er der 2 sidebomber på. Vogue-fælge PT. Ny bagdør. Ny bagramme. Så har jeg sat de der på, så den nemmere kunne komme op på taget. Kan du kravle op her. Så sådan her. Så sådan ud ind bag. Og her er der reservehjul med de der holder til reserve. Tanken er her. Og så er der sat sådan en lyddæmpende måtte på hernede i bunden. Og her er motoren. Og hernede der er der køler. Og intercooler, almindelige køler og oliekøler hernede til automatgearkassen. Så er der sat sådan en luftgård på der, hvis man vil have det. Så er der, den er løftet lidt op her. Normalt sidder den hernede foran, så den er nemt at køre ude i noget terræn med, hvis man vil det. Så er der LED-lygter på. Sådan der. Så er et sindssygt godt lys der på den.